Dagens sidste taler er Jeppe Juhl, tidligere journalist på Ekstra Bladet, og nu stifter af den nystartede internetnyhedskanal Newspeak Networks, som har opnået stor succes med hans fantastiske og skarpe videoer. Kanalen kalder sig selv et korrektiv til den statsstøttede og etablerede presse, som Jeppe anser ganske sandt i min optik, som værende domineret af en kulturradikal agenda. Jeppe tør, hvor andre tier. Og stor tak til det. Jeppe. Tak skal du have, Tanja. Du sagde lidt før, da vi talte, inden jeg kom, at jeg var jo lidt morsom en gang imellem, når jeg lavede de her videoer, men det, jeg kommer til at sige i dag, er ikke nødvendigvis særlig morsom eller særlig optimistisk. Jeg vil starte med at sige, at jeg blev meget bekymret, da jeg hørte Kammer, for han talte jo, og der har empirien jo vist, at han har ret, nemlig om, at anden og tredje generations indvandrere meget ofte er værre end første generations indvandrere. Og kære Kammer, hvor du end er, jeg kan jo så sige, at jeg er tredje generations indvandrer. Og det er jo ikke så godt. Hvis jeg så ikke klarer mig så dårligt i dag, så må man jo formode, at det er fordi, at henholdsvis mine forældre og mine bedsteforældre er fremragende. Og jeg er nemlig tredje generations indvandrer. Jeg står her i dag også som repræsentant for det jødiske segment i Danmark. Jeg taler ikke for det jødiske segment, fordi hvor der er to jøder, er der tre meninger. Så jeg taler kun for mig selv. Og inden jeg starter på det, jeg havde planlagt at sige, vil jeg lige adressere noget af det, som er blevet sagt i dag. Fordi jeg er, og det tror jeg, at de af jer, som har set mine videoer, nærmest one-to-one enige med de ting, der er blevet sagt. Vi har enorme udfordringer foran os, og vi står i et skillevej. Men jeg deler ikke nødvendigvis den pessimisme, som jeg føler, der er kommet til ord her i eftermiddag. Jeg deler bekymringen, og jeg er meget enig i, at det kan gå helt forfærdeligt galt. En ringetrøst er, at det går galt for mig, før det går galt for jer, fordi vi jøder, vi er først i sigtekornet. Men derefter så kommer turen til jer, det er vi enige om. Men inden for fysikken findes der noget, der hedder Newtons tredje lov. For hver en aktion er der en lige så stor og modsat rettet reaktion. Og det mener jeg også gælder inden for sociologien og inden for politologien, kan man sige. Med andre ord, at det vi ser lige nu her, er jo en form for modreaktion mod den multikulturelle katastrofe, der venter Europa, hvis ikke vi handler. Og så er det bare spørgsmålet om, hvornår handler vi? Fordi hvis vi bruger fysikkens love her, så vil der ske det, at jo længere tid det tager, jo værre bliver modreaktionen, og jo større bliver katastrofen. Men jeg har en formodning om, at der stadig er stolte europæere. Vi stadig står fast ved de europæiske værdier, som har skabt vores fantastiske og vellykkede samfund. Så der kommer en reaktion og en modreaktion. Så man må bare håbe på, at den kommer i tide. Og derfor er bevægelser som den her jo også vigtige. Og derfor vil jeg også sige til Tatjana, you talked about words and deeds. Of course, words does not necessarily lead to deeds, but words are still important. Because what I'm doing now with Newspeak, that's words, but those words from a new kind of journalism can actually make people think differently, as long as they seek alternative medias. Så jeg vil tale om tre ting i dag, jeg vil gøre det rimelig kort og postulerende. Jeg vil kort tale om to ord, nemlig assimilation og integration. Og der er en kæmpe misforståelse i den diskurs, vi har haft i Danmark og hele Europa omkring specielt ordet integration. Og der vil jeg tage udgangspunkt i min egen familie. Så vil jeg tale kort om jødernes meget dystre fremtid i Europa, hvis ikke der snart kommer en modreaktion. Og til sidst vil jeg fortælle jer om, hvad der var, der gjorde, at jeg var med til at stifte Newspeak. Og min vej, kan man i og for sig sige, fra mit udgangspunkt på Ekstra Bladet og min kulturradikale baggrund, som ligger mange, mange år tilbage, og om hvordan jeg er nået frem til, at Newspeak er et meget, meget nødvendigt korrektiv til en fuldstændig forfærdelig dansk presse. Og det kan jeg godt fortælle, jeg kan give mange eksempler på, men det kan jeg ikke nå mange af i dag, men der kommer nogle få. Først, alle vores politikere, de bliver ved at tale om integration som det her trylleord. Må jeg ikke godt sige, at hvis man ser på, at det her det er, og det plejer jeg også at sige i mine videoer, nu kommer der noget fuldstændig forfærdeligt,
der kommer nemlig facts. Og facts er ikke noget, som er inde i tiden i øjeblikket, i de her kulturradikale tider, der er følelser meget ofte langt stærkere end facts. Men nu kommer der nogle facts. Et stort, stort flertal af de muslimske terrorangreb, vi har set i Europa og øvrigt også i USA, var ikke begået af muslimer, som var uintegrerede. Tværtimod. Det synes jeg, man skal tænke meget, meget over. Og det gælder i særdeleshed de handlingslammede politikere, som I jo desværre har fået valgt på tinget. Løsningen er ikke integration. Løsningen er assimilation. Min familie, min jødiske familie, kom til Danmark for lidt over 100 år siden. Min mormor kom fra Letland, og min morfar kom fra Polen, i den del, det der hed Pale of Settlement. De flygtede for deres liv. De flygtede for deres liv. De kom til et land, som ikke havde et velfærdssystem, ikke havde et velfærdssamfund. De var med andre ord tvunget til at arbejde. Det havde de gjort under alle omstændigheder. Men det er rent faktisk ret vigtigt, fordi den manglende integration, vi ser, er vi i høj grad også selv med til at være skyldige, selvom der faktisk er så store kulturelle vanskeligheder, at den er svær at løse den ligning. Men jeg vil sige, at mine bedsteforældre, de kom til et land, hvor de skulle klare sig selv. Og det gjorde de. Og jeg kan fortælle jer, at min mor, som jo havde nul dansk blod i årene, og hendes tre søskende, det allerførste, de fik at vide i deres barndomshjem, hvor begge deres forældre talte jiddisch. Den ene talte polsk jiddisch, den anden talte tysk jiddisch, eller russisk jiddisch, og der var jo også den hierarki der. Men de fik at vide, at I skal lære én ting. I skal lære dansk. Hvor svært er det at forstå, at man skal lære det sprog i det land, hvor man kommer til. Og det gjorde de. Den korte historie af min familie i dag er, at selvfølgelig er der nogle skæve eksistenser. Jeg er måske en af dem, vil nogen i familien mene. Men min jødiske familie, de omfavnede det land, de kom til. De elskede det land, de kom til. Og de var dybt, dybt taknemmelige. De bevarede deres jødiske identitet. Min mormor blev ikke engang, hun var ikke engang tæt på at blive integreret. Efter 87 år i Danmark, der talte hun knap nok dansk. Hun talte jiddisch, og ikke gewalt, mein kind, og estok, og det var fantastisk. Men det gjorde hendes børn. De blev både integreret og assimileret. Vi skal altså arbejde frem mod assimilation. Det er jo ikke særlig indviklet, faktisk. Det er utroligt, at man skal sige den slags validiteter, men vores politikere er ikke de skarpeste knive i skuffen i øjeblikket. Og det gælder faktisk ikke dig, kammerat, for jeg altid synes, du var rigtig skarp. Så er der noget om jødernes fremtid her i Danmark. Og der vil jeg sige, at når man siger jøder og ikke begreb, så er der kæmpe forskel. Jeg er nogenlunde lige så religiøs som den mikrofon, jeg har her i hånden. Men der er også selvfølgelig de religiøse jøder. De er ikke assimileret i Danmark. Der lever nogle chassidimer i Ole Suhrs Gade, og der findes en ortodox eller to ortodoxe menigheder i Danmark. Men dem skal vi altså beskytte. Jeg skrev i sin tid et essay, som var inspireret af Dennis Prager, hvor jeg skrev om kanariefuglen. Og det begreb som, med jøderne som en vestens kanariefugl, blev faktisk til min... Det er faktisk spredt overalt, så det er der lidt smule stolt af. Men den måde, vi behandler vores jøder på, er en fantastisk lakmusprøve på, hvordan vores samfund er i øjeblikket. Og jeg kan med sikkerhed sige, og jeg ved en del, som jeg ikke kan involvere alle i her, men de religiøse jøder vil utvivlsomt forsvinde fra Europa, hvis ikke vi får gjort noget ved den muslimske indvandring. Det havde som man møder som jøde fra muslims side, er desværre et faktum. Jeg er ked af at sige det, men det er et faktum. Og når de religiøse jøder forsvinder, ja, så forsvinder det jødiske liv også, fordi uden de religiøse jøder, så vil synagogen lukke, så vil der ikke være nogen steder, hvor vi andre kan komme hen de to gange om året, vi kommer, for at dyrke Rosh Hashanah, eller for at fejre Rosh Hashanah, det jødiske nytår, eller Yom Kippur. Og jeg kan love forsamlingen herfor, at hvis man skifter den jødiske befolkning i Europa ud med den muslimske, så er det ikke godt for Europa. Hvis vi tænker på, hvad jøderne har bidraget med til den vestlige civilisation, og sammenligner den med, hvad den fuldstændig forfejlede kultur, og det kan jo ikke være politisk ukorrekt at sige, for det er jo åbenlyst for enhver. Men hvis man sammenligner de to ting, ja, så er det mildest talt mind-boggling, den forskel, der er. Jeg vil lige, uden fordi det her skal jo ikke være en intellektuel seance, så vil jeg citere, vi gør det på engelsk, en mand,
som i sin samtid blev meget, meget misforstået. Han var franskmand, og han hed Ernest Renan. Han var linguist, filosof, historiker og debattør, og han skrev for 160-70 år siden et essay om det nationale, altså om nationalismen, hvad er et land, og hvad består en nation af. Og jeg vil meget gerne bede, det lyder lidt højtidligt det her, men lytte rigtig grundigt efter, fordi det jeg siger nu, det er faktisk de sidste fire linjer. Og der er en grund til, at jeg snakker om det med nationalisme, og det kommer ind på, når jeg snakker om pressen om et øjeblik. A nation, og det er hans sidste fire linjer i det her banebrydende essay, han lavede. A nation is therefore a large-scale solidarity, constituted by the feeling of the sacrifices that one has made in the past, and of those that one is prepared to make in the future. It presupposes a past. It is summarized, however, in the present by a tangible fact, namely consent, the clearly expressed desire to continue in a common life. Og læg mærke til de sidste fire, to ord, in a common life. Det skrev Ernest Renan, som var meget misforstået af sin samtid, for 160 år siden cirka, 150 måske. Og det er i virkeligheden en dødsdom over det multikulturelle eksperiment. Fordi når man bringer en inkompatibel kultur ind til en anden kultur, så er det jo faktisk vanvittigt at tro, at de vil leve et common life. Einstein definerede i sin tid sindssyge som det at foretage det samme eksperiment igen og igen og igen og forvente forskellige resultater. Det er derfor, jeg bliver nærmest sindssyg selv, når jeg hører vores politikere igen og igen og igen. Efter 35 års mislykket integration, så begynder de at sige, nu skal vi i gang med integrationen. Det er jo nærmest komisk, og det er et faktisk, synes jeg, med Einsteins ord, et tegn på sindssyge. Har det nogensinde slået genierne på Christiansborg og rundt omkring i de europæiske parlamenter, at der måske er en grund til, at integrationen ikke er lykkedes? Grunden er jo naturligvis, og nu prædiker jeg Bibelen til præsterne, at det kan ikke lade sig gøre. Vi har at gøre med en kultur, og man skal være blind. Altså en muslimsk kultur, som jeg ikke engang vil kalde kultur eller civilisation, det er jo fuldstændig nedsmeltning. Prøv at se på et natbillede af Tel Aviv, og så se på et af Bagdad, eller Damaskus, eller så videre, og så videre, og så videre. Nej, der er ingen grund til at indføre en kultur, som er inkompatibel, og som ikke vil leve det her common life, som Ernest Renan så profetisk skrev om for 150 år siden. Nu vil jeg så komme ind på, hvorfor vi rent faktisk startede Newspeaker. Og du bliver nødt til at tale kort om mig selv. Det er et af mine yndlingshemmelige, og nu gør jeg det meget kort. Jeg er opvokset i et hjem, hvor min far var redaktør på Ekstrabladet, og der kom Jens Jørgen Thorsen og Jørgen Nash og Henrik Stangerup, og det var fantastisk inspirerende hjem. Der var højt til loftet, og der var kulturradikalt, og flere af dem blev også radikalt. Min far var jo formand for det radikale ungdom i Næstved. Han endte med at øvrigt at vælge sig ind i den danske forening og havde et radikalt venstrevind. Men han var altså klog for radikalt ungdom. Men det var min baggrund. Og nu kommer der en tilståelsesag. Jeg ved ikke, hvor mange der er til stede fra den danske forening her i dag. Men som ung journalist blev jeg så ansat på Ekstrabladet. Under den øvrigt fortrinlige Svend Åge Gade, som også har sonet mange af sine sønner, når vi står privat. Du afdrer jeg om det her. Men på et tidspunkt efter 83 var den øvrigt, jeg vil ikke undlede at nævne Søren Krarup her, som i mine øjne er en af de 20. århundredes største debattører, en mand, som vi skylder meget. Efter 83, der bliver så den danske forening stiftet. Jeg tror, det må være 86 det her. Og der er som helt ung journalist, der bliver jeg så sendt op for at dække et møde, der er i Helsingør. Der er en grund til, at fortælle jer det her, fordi jeg var, ligesom alle andre journalister, meget ung. Delvis udøvende, og det man kalder en bindbøjtel. Jeg gjorde, uden at spørge, hvad jeg forventede, eller rettere sagt, hvad jeg vidste, redaktørerne forventede. Og det, de forventede omkring den danske forening, var selvfølgelig et karaktermor. Så jeg tog derop. Jeg artiklen kunne jeg skrive, uden at tage derop. Og jeg tog hjem,
Og så skrev jeg så min artikel, og i jeg var meget ung, så min far var stadig på bladet, så jeg gik så ind og viste min far Bent Juul min artikel. Lidt stolt var jeg jo, fordi det var jo, jeg havde leveret det, som man forventede. Og jeg vidste ikke, at han meldte sig ind øvrigt sammen med Victor Andreasen i den danske forening. Det var en holdt skjult. Og så kiggede han på mig over sin høgenæse og sine skarpe briller. Han var en fantastisk mand. Og så tog han en rød kuglepen, og så stregede han fast og fremst alle mine adjektiver ud. Alle sammen ud. Og det var klart, at altså, adjektiver er ikke noget, man skal burde bruge i journalistik. Og derefter var artiklen nogenlunde spiselig. Og derefter sagde han til mig, unge mand, du skuffer mig. Og så måtte jeg tage den, og det gik jeg meget på. Historien om mig som ung journalist er historien om alle de journalister, jeg sidenhen har mødt. Det er svært for mig her fra en talerstol at formidle til folk, som ikke har været på en dansk avisredaktion, hvordan klimaet er. Men lad mig nu bare generaliserende og postulerende, for der findes undtagelser, sige, at over en bred kam er unge danske journalister utrolig uvidende, utroligt historieløse og som regel altid stærkt venstreorienteret. Det er ikke forbudt at være venstreorienteret. Det er fuldstændig tilladt, selvfølgelig. Men det burde jo i sagens natur ikke farve den journalistik, man laver. Jeg har i forbindelse med min senere karriere, hvor jeg blev underholdningsmand og tv-producent, haft fornøjelsen af at have haft en lang række unge journalister, altså rigtig, rigtig mange, og fotografer og lydfolk, med for store produktioner i udlandet. Så det, jeg siger nu, det er faktisk også faktuelt. Vi har holdt nogle quizzer en gang imellem, når vi havde lange busture. Og hvis jeg havde fortalt dem, at Winston Churchill, han havde været højreback på Liverpool i 58, ja, så havde de fleste også sagt, nå ja. Det er ret skræmmende, hvordan de her unge journalister, som påvirker pressen, hvad de rent faktisk ikke ved. Og til det vil jeg også sige, at når man undersøger, skal man sige, den politiske sammensætning af danske journalister, og det har vi gjort på Newspeak, så er det sådan, at 30% stemmer på det radikale venstre, 20% stemmer på Socialdemokratiet, 20% sådan cirka på SF, og SF og Enhedslisten, og 10% på, hvad nok være alternativ i dag. Altså 80% af danske journalister stemmer på det, man kan kalde det, er den værdipolitiske røde blok. Det er tilladt. 1% af danske journalister stemmer på Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti fik til orientering 21,1% af stemmerne ved sidste valg. Det kan man ikke rigtig bruge, fordi journalister skal selvfølgelig lade at stemme på lige præcis, hvad de vil. Men der er altså et misforhold. Og det er det misforhold, der gjorde, blandt andet, at da jeg kom hjem til Danmark, og der vil jeg lige sige en kort anekdote også, for der skete det, at jeg sad nede på en der hvor jeg boede i Skattely i Sydeuropa, og når man er væk fra sit land, så ser man på en eller anden måde klarere. Og jeg kommer til København, og det må være en gang i 2010, eller måske i begyndelsen af 2011. Og der har jeg set et videoklip med en fantastisk kvinde, der hed Wafa Sultan. Og Wafa Sultan, I kender sikkert klippet mange af jer. Hun bliver interviewet på Arabisk TV-station, hvor hun kommer i kamp on the class of civilizations between barbarism and modernity på den her TV-kanal. Og Wafa Sultan var fantastisk. Og så er skæbnen sådan, at Wafa Sultan rent faktisk er i København, hvor hun i et selskab, som jeg ikke havde hørt nærmere om, der hed Trykkefrihedsselskabet, var med i en seance, hvor Hikke Storhakker hørte også var der, som handlede om kvinden i islam. Så jeg tog ned på Gammel Vartov, hvor denne her seance skulle være, og jeg var jo i min afgrundsdybe naivitet sikker på, at der ville pressen være. Der ville stå, altså I skal lige tænke på, at Bo Lidegaard, som dengang var chefredaktør, og hele pjakket, det var altså 150 meter væk, der ville den danske verdenspresse være. Så jeg dukker op til det her, et fremragende arrangement, der var modereret i Michael Hjalping, og til min rædsel. Og det var faktisk det, der gjorde, at jeg i dag står her.
erfarede jeg, at der var ikke én eneste dansk journalist til stede, hvor de kunne høre historien fra hestens egen mund. Ikke fra mig, eller fra Hedegaard, eller fra Hede, men fra en kvinde, som har boet der, som har set sit egen jæse sætte ild til sig selv, fordi hun var blevet voldtaget af sin mand gennem 18 år. Ikke en eneste journalist, ikke en eneste redaktør, havde sendt en journalist ned for at høre, hvad for sultan. Og der gik det op for mig, at der er something rotten in the state of Denmark, i hvert fald når det kom til vores journalister. Så jeg begyndte så at skrive. Jeg skrev til Katrine Winkelholm, og kan I regne ud, hvad der skete med mig? Til efterhånden, så jeg begyndte at skrive, alle mine journalistiske venner, de forsvandt som duk for solen. Og det er den slags venner, dem skal man ikke være ked af at miste. Og jeg har fået nye venner. Så det var jo selvfølgelig den politiske ukorrekthed, som straffede mig. Og jeg tager det ikke som en straf. Ja, der er lige en anden ting her, jeg springer lidt i det. Pressens dækning af Israel er også, og det kan jeg ikke bruge meget tid på her, men nu postulerer jeg en fuldstændig 25-stjernet katastrofe. Jeg har været i et par radioprogrammer, hvor jeg har skulle diskutere staten Israel og hele Palæstina-konflikten med danske journalister. Kunne I forestille jer, at det tager en af jer tilfældig skulle diskutere kvantefysik med Roger Penrose? Nej, det ville I ikke klare særlig godt. De debatter, jeg har ført med danske journalister om Palæstina-konflikten, har været surrealistiske, fordi disse journalisters uvidenhed har været fuldstændig monumental. Altså, de har haft holdninger til noget, som de ikke vidste en skid om. Derfor vil jeg bare lige bruge den her anledning, og det er lidt missionerende, til at sige, at I her, og vi alle skal forstå, at Israels kamp er Vestens kamp. Israel er fortroppen. Jeg synes, det er logik for spredningen, at Israel er fortroppen i den her kamp mod barbariet. Hvor svært er det egentlig at se? Så vi skal alle huske at bakke op, ikke kun i ord, men også i handling, og sørge for, at den debat, der er omkring det uhyrlighed, der foregår dernede, bliver lidt mindre ensidigt, end det er i øjeblikket. Ja. Jeg kunne blive ved. Jeg vil bare til sidst snakke lidt om Newspeak. Det er ikke nogen, det er ikke et reklameindslag, men jeg vil sige, at vi er først lige startet. Det er lidt drevebrød i øjeblikket, og det er fordi, at det var jeg lige også at forstå, at når man er på social media, så skal man fatte sig i korthed. Videoindslag over 3-4-5 minutter, de bliver ikke set. Men vi har fået Lars Hedegaard på, hvor lige Lars er nu. Lars Hedegaard har et show på Newspeak nu. Jeg har et, Iben Trandholm har et, der kommer flere til. Og vi åbner op forhåbentlig meget snart i Norge. Og vi arbejder hårdt på, at Newspeak også kan blive et korrektiv i Tyskland, hvor Tatjana er fra. I'm saying that we hope that our news channel will become to Germany, Tatjana. Det er et nødvendigt korrektiv til en presse, der er domineret af typer som et hadeobjekt nummer 1. Ulla Terkelsen. Tak for det.